upgrade med GTX 960 fra Asus, og så har vi købt en Cooler Master 500 watts strømforsyning, så vi kan trække kortet. Og det er en upgrade fra et GT 610, så vi kan virkelig mærke forskel. Men GTX 960 kører Forest i lidt over 3000 gange et eller andet pixels på 2x23 tommer skærm. Og det hele sidder i den der Business Stationær, som man kalder den. Men der var plads til både grafikkort og strømforsyning. Jeg må sige, det har ikke skuffet. Det har i hvert fald ikke skuffet. Super upgrade.